Hvad drikker du? Svar til den. Tuborg. Tuborg. På granate, eller? Har du tændt kameraet? Ja. Har du tændt det? Jeg retter mig fra nu af. Vi skal lige snakke til det. Nej, undskyld. Det var ikke mig, der var her. Du er en ond tvilling. Nej, jeg gider ikke. Meister, der Meister! Langt foran. Ja, langt foran Hvad er det fedt? Så du ikke glad? Prøv lige, Frank, så hold lige her. Jeg skal lige sende. Kom nu! Jeg skal til at sende, og vi holder de her blortebriller. Ja, jeg skal løbe bedre, Frank. Jamen, så sæt, skynd dig. Jamen, jeg har tid til det der. Hvad laver du? Hold da kæft, mand! Godt arbejde, Michael! Jeg mener det! Seriøst! Du sagde en på hovedet! Seriøst! Seriøst! Du har taget hovedet, for det er det godt!
værre. Jeg er skuffet over mig selv. Ja, det burde du fandme også være. Jeg er skuffet over mig selv. Ja. Det er åbent, hæ? Det er drækket. Ej, kan du tænke det hjem, kamerat? Vi har været sådan en tur. Det er Franke. Hallo. Ej.